kører vi. Ja. Så kører bussen. Kan du også køre? Ja. Der er sådan med at bryde frem. Det er fantastisk det her. Og vi giver den gas på mountainbike. Yeah. Yeah. Vejen. Fordi så kan jeg lige optage dig, mens jeg kører her. Har du gjort kameraet? Kører video. Sådan. Ser godt ud. Ja. De andre rigsfodspor. Giv den gas. Rimelig flot det her. Det var også en lette cykel. Se! Jeg klapper dig. Jeg klapper dig. Klap. Climb the best you have learned. Kan ikke få noget lyd på? Trækker. Fuck, jeg sidder fast nu. Så skal jeg ikke på noget, fanden skal hen herfra. Skal jeg kravle op af? Bare få et kort med til det her, ikke? Fuck, jeg skubber min hænder om med. Sådan. Bare deroppe. Trækker. Kom herned fra. Kravle. Og så det bare op. Ja. Sådan. Så tager du godt sammen med også her. Så rigtig. Kejler, sådan her. Er det i hånd? Sorry baby. Ja, så er jeg på vej ned for at finde Sofie, som jeg begynder at kite i solnedgangen. Og det er nice. Det er vores hotel. Ja, det ligger jo ret godt. Lacanau Ocean. I solnedgang. Lad os se, om vi kan finde en kite et eller andet sted. Hej. Kunne du ikke holde højden? Jeg kan godt holde højden, det var ikke noget. Okay. Godmorgen. Det er ikke morgen mere, men bare se eftermiddag. Brunch time.